Jeg vil starte med at redegøre kort for træningsprincipperne for styrketræning, og derefter forklare, hvordan man tester sit udgangspunkt i styrketræning. Nogle af træningsprincipperne for styrketræning er f.eks. progressiv overbelastning, specificitet, restitution, variation og individualisering. Progressiv overbelastning er egentlig, at musklerne gradvist skal udsættes for større belastning over tid, om det så er med vægt, repetitioner eller bare træningsmængden i det hele taget. Specificitet går ud på, at træningen skal tilpasses det ønskede mål. For eksempel, hvis man nu vil øge ens styrke, så skal man øve mere med tunge vægte, men færre repetitioner. I modsætning til, hvis man har mere muskelmasse, så skal man øve sig med moderate vægtstørrelse og flere repetitioner. Variation går ud på, at over ens træningsperiode, der bør man variere ens træning. For eksempel over en uge, så bør du have forskellige dage, hvor du får træne forskellige ting, i stedet for at træne de samme ting hele tiden. Og i mellemtiden også have hviledage. Restitution går ud på, at muskler skal have tid til at hvile imellem træningsdage. Det er det her, at musklerne bliver stærkere og større. Og en stor rolle i det her er også søvn og ernæring. Og individualisering går ud på, at man skal tilpasse sit træningssystem til ens selv, da alle kan reagere forskelligt på forskellige vægte og forskellige træningsmetoder. Hvordan kan man teste sit udgangspunkt i styrketræning? En måde, man kan teste sit udgangspunkt i styrketræning er jo one repetition maximum. One repetition maximum går ud på, at det er den maksimale vægt, som du kun kan løfte én gang med den rette teknik. Og det giver en god indikation for, hvor meget du kan løfte i det hele taget. Mit træningsmæssige udgangspunkt ved starten af det her projekt var, at jeg kunne løfte cirka alting mellem 8 og 10 kilo med min arme, cirka 14 til 16 kilo med min ryg, 12 kilo med mit bryst og tage mellem 25 og 30 kilo på de fleste øvelser med min ben. Og mit mål var i hvert fald at prøve at doble mængden, som jeg kunne tage med alle mine muskelgrupper. Jeg vil nu præsentere min træningsdagbog og komme med eksempler på træningsforløbets indhold. Jeg har gået efter cirka 2-3 øvelser per muskelgruppe, som jeg følte var nødvendigt, at jeg trænede. Og jeg har gået efter cirka 10 repetitioner på hver, og vægten har jeg prøvet at forøge til uge. Hver uge har jeg gået i fitness eller til idræt, hvor jeg også har trænet cirka 2-3 gange. Og imellem de dage, jeg har trænet, har jeg så ladet min krop restituere. Grunden til at jeg valgte de her træningsformer er fordi, at jeg tænkte, at det var de øvelser, der ville tjene min krop bedst. Jeg vil nu forklare med baggrund i biologisk idrætsteori, hvilken virkning mine øvelser og deres intensitet har på min krop. Ved at se på det fra et biologisk idrætsperspektiv, kan vi forstå, hvordan kroppen tilpasser sig med mine øvelsers intensitet over tid. Jeg har fokuseret primært på træning af arme, skuldre, ben, ryg og bryst. Styrketræningen af de her muskelgrupper har en dyb biologisk effekt på ens krop. Disse træningsformer påvirker for eksempel vores muskelopbygning, vores styrke, vores hormonproduktion, vores metabolisme og vores nervesystem. Undervejs i forløbet har vi også skulle tage en starttest, midtvejstest og sluttest i idræt i skolen. Og den test, som jeg valgte, var AMRAP-testen. Min svar i AMRAP-testen viser også en progressiv forbedring i resultater. Den første test i starten nåede jeg kun 3 runder på de 5 minutter. Midtvejstesten nåede jeg 5 runder, og sluttesten nåede jeg 6 runder. Disse resultater går hånd i hånd med mine andre, som jeg har lavet ude for skolen. Altså dem, jeg har lavet i fitnesscenteret. Under træningsprojektet har jeg også opdaget andre ting. For eksempel, at øvelserne også gav mig en mental forbedring. Og jeg tror, at det er på grund af, at det hjælper mig personligt i hvert fald at komme ud og lave et eller andet, i stedet for bare at ligge derhjemme i sengen, eller bare sidde ved skrivebordet og lave lektier. Undervejs i forløbet er jeg også blevet endnu mere motiveret for at opretholde min fysik og for at blive bedre i fitnesscenteret. Jeg vil nu diskutere kort, hvad der kunne have givet mig bedre resultater i mit træningsprojekt. I forhold til selve træningen, synes jeg egentlig, at jeg har skubbet mig selv til grænsen i fitnesscenteret og har prøvet at kunne tage så meget, som jeg overhovedet kunne. Men uden for skolen har jeg klart kunne gøre nogle ting, som der ville have hjulpet mig mere. For eksempel så har min ernæring og den mængde ernæring, jeg har indtaget, slet ikke været tilstrækkeligt for at kunne forbedre mig. Og jeg tror, at hvis jeg havde haft en tilstrækkelig bedre ernæring,
så vil jeg kunne have nået endnu længere, end jeg er nu.